Den her video er til min kære ekskæreste og min tidligere bedste ven, Mathias. Mathias, jeg sidder og laver det her nu klokken lort om natten, fordi der flyver så mange tanker rundt i mit hoved. Og de tanker, dem har jeg prøvet at forklare dig og fortælle dig om og få svar på, men det har endt med, at jeg har været dødirriterende og vildt påtrængende for at få nogle svar, som du ikke har kunne give mig. Og det har måske gjort dig endnu mere i tvivl om de ting her, som jeg gerne vil have svar på. Så nu får du lige det her, så jeg kan sige mit, uden der skal være mere i det. Og det her, det er nok det sidste. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ud over det her. Det er den sidste udvej for mig. Så det er lige det. Mathias, jeg vil gerne fortælle dig, at det kan godt være, at du er min ekskæreste, men du er med også min bedste ven. Bedste ven i hele verden, og jeg kan ikke ønske mig nogen anden end dig. Før vi blev kærester, jeg har aldrig nogensinde været så glad for, og aldrig nogensinde haft så god en ven. Da vi blev kærester, så blev det lidt ødelagt. Det venskab, vi havde, og vi blev mere kærestekedelige, og det, du var faldet for mig, forsvandt nok lidt. Og det kan jeg også godt forstå. Jeg ændrede mig meget fra at være din ven til at være din kæreste. Og jeg kan godt forstå, hvis det har ødelagt noget. Men en ting skal du i hvert fald forstå mere end noget som helst andet. Og det er hvor ondt det har gjort på mig, fordi en ting er at miste det, man holder allermest af. Og en anden ting, det er at miste den person, man holder allermest af til en anden. Jeg har accepteret, at vi ikke er kærester mere, og det er helt fint. Men jeg har ikke accepteret, at vi ikke kan være venner. Jeg har ikke accepteret, at du ikke har lyst til det, for det virker ikke rigtig som om du har lyst til det. Fordi alt det venskab, alt det fantastiske venskab, vi havde, inden vi blev kærester, det vil jeg så gerne finde frem igen. For det betød så meget for mig, virkelig. Allerede inden vi blev kærester, der havde jeg delt så mange ting med dig. I løbet af hvad? 4 uger måske? Ikke ret lang tid i hvert fald. Jeg havde delt ting med dig, som jeg aldrig har delt med andre. Altså, du var bare min bedste ven, lige fra den første gang, vi fulgtes på arbejde sammen. Det er lidt vigtigt for mig, at du ved, at det har betydet rigtig meget for mig, at jeg kunne gå på arbejde med dig og være så glad, så sindssygt glad. Altså, jeg har jo grædt af grin og haft mavekramper hele vejen derned. Og det har været så sjovt og så fantastisk fed følelse. Og have nogen, der kunne gøre mig så glad. Fordi jeg har ikke været så glad i flere år, tror jeg ikke. Ja. Og det indrømmer jeg gerne, det blev lidt ødelagt, dengang vi blev kærester, Mathias. Fordi der gik jeg fra at være den Maja til at være en lidt kærestekedelig Maja, som bare vil putte og bare føle mig tryg ved dig hele tiden og sådan noget. Men faktisk det, jeg har allermest lyst til med dig, Mathias, det er at finde det venskab igen. Altså, det betød mere end at være kæreste med dig. Det betød virkelig meget mere. En bedste ven er en, man har for livet. Og det er dig. Du har virkelig betydet alting for mig. Dit venskab har betydet alting for mig. Og det er det, jeg har svært ved at sige farvel til. Det er virkelig, virkelig svært at sige farvel til. Så det er også derfor, jeg så sindssygt gerne vil vide, om det er det, du gerne vil eller ej. Fordi du kan ikke rigtig give mig noget klart svar på, om du vil have et venskab med mig eller ej. Og det kommer så meget i tvivl, det er derfor, jeg har været så påtrængende. Det her, det er det, jeg gerne vil have dig til at forstå. Hvad det har betydet for mig. Ja, det har betydet alting. Og det har været meget vigtigere for mig, dit venskab,
end det har været for mig at være din kæreste. Dit venskab og mit venskab, Mathias. Vi ved bare ting om hinanden, som ingen andre ved om os. Jeg ved ting om dig, og du ved ting om mig. Og jeg elsker dig rigtig, rigtig højt som min ven. Og det er egentlig også det, jeg har brug for, at du gør for mig. Eller jeg har ikke brug for, at du gør det, hvis ikke du har lyst til at gøre det. Men jeg har brug for at vide, om du gør det, eller om du ikke gør det. For jeg har brug for at komme videre herfra. Jeg har brug for at finde andre ting, i stedet for i mit liv, der giver værdi lige nu, fordi jeg har det svært, og det ved du også godt. Men det betyder så sindssygt meget for mig, og det er så vigtigt for mig, at du ved det. Ja, det venskab, vi havde, Mathias, er vigtigere end noget venskab, jeg nogensinde har haft. Jeg har aldrig nogensinde haft så fantastisk god en ven. Aldrig. Aldrig nogensinde været så tryg ved et andet menneske. Medmindre han tæller min mor med, men det ved jeg sgu ikke lige, hvad man gør. Ja. Jeg håber, at du kan bruge det her til et eller andet, fordi det er det, jeg har på mit hjerte. At det gør ondt at miste til hinanden, men det gør endnu mere ondt at miste til venskab, fordi det har sgu i sidste ende været det, der har betydet noget for mig med dig. Det har været det, jeg kunne dele alting med dig. Det var det, du virkelig har været den bedste ven, jeg nogensinde har haft. Jeg elsker dig så højt for det. Og jeg håber, du forstår det. Og jeg håber, du lytter til det. Og jeg håber, du har set det hele af det her. For det er meget, meget vigtigt.